3, 2, 1. Yes, starten er gået. Vi har ikke haft nogen styrt endnu. Øj, der havde vi det første styrt. Op på ryggen igen. Og hold 10, hold 10 fører. Det er altså Mia Theis fra Odense. Ej, det faldt. Og hold 7 løber ind som den første. Julia og Christoffer fra Viby J. Giv dem en kæmpe stor hånd, når de løber op igennem gågaden. Hold nummer 20 ligger i front. De ligger langt foran de andre vinder. Hold det nu kørende, hold nummer 20. Hold nummer 20 er vinderen. Det er Carina Rasmus fra Aarhus. Og styrt her med hold nummer 16. Hold nummer 20, altså vinderen af Munkebjerg Heatet i nummer 4. Starten er gået. De fem finalisthold, de giver den maks gas. Det ser rigtig godt ud, venner. Giv den gas, giv alt, hvad I har i jer. I skal nu. I skal løbe. Hold nummer 20. Hold nummer 20. Løber ind som vinder. Det var vanvittigt hårdt i forhold til første løb. For der kom her på fliserne her, der gik jeg nærmest jo. Det syrer så sindssygt meget, så det fatter man ikke. En bryllupspakke til en værdi af 30.000 kroner. Det betyder rigtig meget, altså både fordi vi er på SU for det første, ikke? Så det, ja. Altså, det er jo rigtig dejligt at kunne få sådan et tilskud, specielt til kjolen. Ikke? Altså, det er jo rigtig dejligt, at man kan vælge mere frit, end man kunne før, for det betyder meget på sådan en dag, synes jeg i hvert fald. Ja, det er ret lækkert. Alle de andre præmier, det ved vi ikke rigtig hvad endnu. Nej, du har vundet en pigeaften til Body Shop, ikke? Jo, det er længere. Pigeaften til Body Shop. Det ser jeg frem til. Ja, den får du. Tillykke til hold nummer 20, vinderen af brudeløbet 2015 her i Gågade i Vejle.